Kære alle medlemmer, sponsorer og interessenter i Avanti Esport. Mit navn det er Daniel Jensen, også kendt som Twisk. Jeg er medstifter og medejer af Avanti Esport, og jeg vil gerne på vegne af organisationen sige godt nytår. Tusind tak for støtten, som I har givet os alle sammen. I er alle sammen med til at gøre Avanti Esport til det sted, det er i dag. Uanset om du er spiller, coach, leder eller sponsor hos os, så gør I alle sammen en forskel for os og gør os til den organisation, som vi er i dag. For at opsummere året, så blev Avanti Esport til for ikke super mange måneder siden. Det var en fusion af Avanti og Amo Esport. Det her telefonopkald, jeg fik fra Kasper og Thomas, havde jeg aldrig nogensinde troet skulle bringe til det, vi har i dag. Det har vi, og jeg er super stolt af det, vi har bygget sammen. En lille opsummering på, hvad der ellers er sket, så har vi jo lanceret vores turnering Rising Stars, og heldigvis var det vores next hold, der løb med sejren i den her turnering, efter en hård konkurrence mod Hedensted Xera. En virkelig, virkelig stor bedrift og begivenhed for os. En spiller for vores klub også blev MVP, hvilket også var super flot. Vi overlevede anden division i Powerligaen. Vores akademihold og vores Amo Esport hold rykkede desværre ned i 4. div. Vores gaminghold havde en rigtig, rigtig fin performance og faktisk spillede om oprykning til 3. division, hvilket også er rigtig flot. Desværre ser det ud til nu, at Powerligaen ikke vil give os de spots, som vi fortjener, og derfor så ligger beslutningen også lige nu, om vi skal noget andet. Alt andet lige, så har 2024 været et meget begivenhedsrigt år for os i Avanti Esport, og det betyder også, at 2024 sætter barren for, hvad der skal ske i 2025, og vi har allerede en masse spændende alternativer på vej til, hvad der skal ske. Så alle jer, der sidder med derude, om I er sponsorer nu, eller I kunne tænke jer at være sponsorer i fremtiden, så kontakt os gerne, fordi det her det er kun begyndelsen på det, vi er i gang med at lave. Udover det, så vil jeg endnu en gang sige tak til alle jer, der gør Avanti til det er. Godt nytår, og jeg håber, vi kommer sikkert ind i det nye år sammen.